Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen til en ny video. I denne her gang, der skal vi snakke om Battlefield 5 betaen, som lige er startet her i går, den 4. september. Vi skal snakke lidt om, hvordan det har været at spille den, og hvad der er nyt i den, og hvad DICE har gjort af forskellige ændringer til spillet siden alfaen, som jeg har spillet. Så jeg vil anbefale jer at se mine to alfa-videoer om de to forskellige alfaer, der har været. Jeg vil lægge dem i beskrivelsen, og jeg sørger for, at de også kommer som et kort, så I bare kan klikke på dem. Men hvis I har set dem, jamen så lad os komme i gang. Og først må jeg jo lige sige, at jeg har strugglet lidt, fordi alle dem, som har preordret, det er alle dem, der spiller vildt meget Battlefield, så skillniveauet har været sindssygt højt, så det har faktisk været rigtig svært for mig at samle nogle fede killstreaks, men jeg har gjort det bedste, jeg nu kunne her på de 5 timer, jeg sikkert har spillet indtil videre. Og jeg regner med, at jeg skal spille det meget mere, hvilket jo bare bliver fedt. Men ja, skillniveauet har været ret højt, så hvis I tænker, hov, han slog sgu da kun 3 ihjel i det liv, så er det fordi, jeg virkelig har strugglet. Men lad os komme i gang. Hvad får man af forskellige ting i betaen her, som er forskelligt for alfaen? Jo, du får for eksempel et nyt map. Du får også Narvik, så du har faktisk 2 maps i den her beta, hvilket er ret vildt i forhold til tidligere Battlefield betaer. Men du får Narvik, som vi alle os, der har spillet alfa, har spillet. Og der får du både Conquest, men du får også Operation Grand Operation Game Moden. Og så får du også Rotterdam, som er et bymap, som Rotterdam minder ret meget om Amsterdam, til dem, der har været i Amsterdam. Sådan et bymap med bykrig. Og det er meget sjovt at have 2 forskellige slags krigsførsel, sådan så man kan se spillet fra nogle forskellige vinkler. Narvik er sådan mere den klassiske med store åbne bredder, hvor at Rotterdam, det mere er close quarter og sådan noget. Men dog er der stadig lang rækkevidde på Rotterdam, så man skal ikke undervurdere de våben, der har lidt længere rækkevidde. Og så får man også en masse nye våben at lege med, og det er sgu meget lækkert. Det er 4 våben til assaulten, 4 våben til medicen, 4 våben til supporten, og så 3 våben til Recon-klassen. Og de byder alle sammen på sådan lidt sjov ny måde at gøre det på, hvor at en klasse er ikke sådan helt lukket fast i en slags type våben, hvor at i tidligere Battlefield-spil, så hvis du var medic for eksempel, så løb du kun med assault rifles. Det var det, du havde. Nu er det sådan meget mere planet, så for eksempel assaulten har både self-loading rifles, altså de her MR-typer, som den der gevær 43, tror jeg, den hedder. Og men den har også stormgeværen og sådan nogle angrebsrifler og sådan noget. Og de prøver ligesom at gøre, at der er mange flere roller i en class. Og jeg ved ikke, om det er den måde, det kommer. Som sagt, kan alt ændre sig, siden det er en beta, så vi ved ikke, om det er den måde, det ender på. Men på en måde synes jeg egentlig, det er meget fedt, at der er sådan lidt mere overflydning mellem de forskellige classes. Medicen har dog stadig mest submachine guns til close quarters, men de er altså også rigtig gode, og jeg synes egentlig på en måde ikke, det gør noget af medicen. Måske er en lille smule underpowered, fordi den har den mega overpowered ting, at du kan heale dig selv mellem hver engagement, hvilket er fuldstændig sindssygt godt. Og ja, det nye map Rotterdam og Narvik, det gamle map, de fungerer begge to rigtig godt. Jeg synes måske, der godt kunne være lidt mere cover i Rotterdam. Jeg synes nogle gange, man løber ned ad nogle af gaderne og tænker, hold kæft, jeg er fucked her. Men jeg glemmer selvfølgelig også tit at bruge det der nye fortification system, hvor man ligesom kan bygge sit eget cover. Det er bare lidt svært at gøre, når man er under angreb selvfølgelig. Udover det har de så også lavet en anden stor ændring. Det er, at alle classes, hvis de løber hen til en medic resupply station, vil kunne få en enkelt medic pouch, de kan tage med sig. Simpelthen for at prøve at undgå, at folk efter første engagement virkelig skal tøtle rundt og prøve at bare passe på sig selv. Fordi man regenererer jo ikke fuldt liv, medmindre du bliver healet af en medic. Og det gør lige, at man kan være lidt mere med i kampen, og den lille ændring kan jeg egentlig rigtig godt lide. Medicen kan også, i stedet for at skulle smide en med pouch på jorden, så trykker man bare, holder man 5 inde, og så giver du dig selv en med pouch, hvilket jeg synes er en fed ændring. Jeg glæder mig bare til, at man kan rebinde keyen, for jeg synes, det er svært at trykke på 5 i hurtigt, når man lige skal gøre det. Og alle de andre, de gør det også ved at holde 5 inde. Så husk det, hvis I har mistet liv, og I har en med pouch på jer, det vil man kunne se noget omkring livet, så kan du holde 5 inde, og så kan du heale dig selv med den. Det synes jeg er en rigtig fed ændring. Udover det, så synes jeg stadigvæk, at sniper-riflerne virker ret underpowered. Ellers er det bare mig, der er en kæmpe noob. Hvilket
godt gevær, fordi jeg har aldrig været den bedste snigeskytte. Men jeg vil nu stadig sige, at jeg synes, de skulle have lidt mere skade, fordi at det er svært at slå nogen ihjel med bodyshots. Og jeg savner sgu lidt sweetspottet. Jeg ved, der er meget delte meninger om sweetspottet, men jeg har altid elsket sweetspottet, fordi det gjorde det nemmere for sådan en som mig, som ikke var den allermest præcise med sniper-rifler, at rent faktisk kunne gøre noget med recon-klassen. Hvis det bliver ved med at være så svært her, så kan jeg næsten sige, at det bliver ligesom i Battlefield 3 og i Battlefield 4, at der stort set ikke kommer noget sniper-gameplay for mig, eller fra mig, fordi jeg kan sgu ikke rigtig finde ud af det, den class. Men nu må vi se. Det kan også være, at man kan få lov at bruge en masse DMRs, og det er jo det er jo kunne være en løsning, sådan så at når jeg skal bruge recon-klassen, så bruger jeg bare ikke bolt action rifles, fordi lige nu, der synes jeg, de virker virkelig, virkelig underpowered. Kampvogne, jeg synes stadig, deres kanoner ikke rigtig har nok eksplosion, når man skyder med dem. Dog har man lige det her, at i betaen, der starter supporten ikke med nogen panserfaust. Så kampvogne, de er lige meget længere, men sådan kommer det jo ikke til at være, når det fulde spil kommer frem. Og jeg synes egentlig også, det er lidt mærkeligt, for der er rent faktisk ikke nogen, der har noget decideret super godt anti-tank-våben. Så våbenbalancen mellem classesne og sådan noget, der må jeg sige, at det synes jeg egentlig fungerer meget godt. Stadigvæk synes jeg, at når folk er blevet lidt gode med et våben, så dør man sindssygt hurtigt. Men på den anden side, så er det jo fordi, de har øvet sig med våbnet, og det er stadig ikke slemmere end, eller slemmere, det er stadig ikke så slemt, at jeg synes, det er et stort problem. Jeg synes måske, at nogle af angrebsrifterne dog skal have lidt mere recoil på længere afstand, sådan så man virkelig bliver forced til at tap fire. Hvilket man gør, og det virker, tapfire på rigtig lang afstand virker, du kan virkelig slå folk hurtigt ihjel med stormgeværen, det er ret sindssygt. Men altså, jeg synes, der skal være lidt mere recoil på dem, sådan så, at fordi på medium rækkevidde, der stormgeværen, den mejer bare en ned. Hvilket den måske også skal kunne, det kan også være, at det er bare mig, der er helt forkert på den der, men jeg synes, at det virkede tit som om, at i rækkevidder, hvor man, men SMG burde være ved en fordel, stadig blev virkelig outdamaged af stormgeværen, og det synes jeg var lidt ærgerligt. Det gør jo lidt, at man kun har lyst til at løbe med den. Men det, som sagt, stadig work in progress, så jeg regner med, at de kommer til at kigge på det, og som Battlefield-spillene er, så ender det altid med, at spillet er fuldstændig anderledes fra i slutningen, end da det kom ud, fordi de laver simpelthen så mange, weapon patches og sådan noget, så det skal nok blive rigtig godt. Jeg synes også, TTK'en, altså Time to Kill, hvor lang tid det tager at slå ihjel, den virker meget fint, bortset fra, når folk de virkelig tager en hurtigt ud. Altså, som jeg snakkede om før, der er nogle rækkevidder, hvor nogle våben virker som om, at de måske er lidt for gode på en rækkevidde, hvor de ikke burde være så gode. Men det er noget, de kommer til at arbejde med. Og jeg kan også rigtig godt lide, at de ligesom prøver at få ind til at gå efter hovedskud. Hovedskud, det betyder virkelig meget. Det er en høj damage modifier, så den, der rammer hovedskud, de vinder i de her kampe. Og det tror jeg, folk vil blive rigtig gode med, nu med de her nye recoil patterns, gør altså, at man virkelig vil kunne øve sig at bruge sit våben fedt. Og det er jo også fedt. Altså, det synes jeg også er nice. Altså, at man kan blive rigtig god. Og at der ikke er det der pokkers bullet deviation, hvor skuddene bare ryger til højre og venstre. Så overordnet kan jeg rigtig godt lide, hvad de prøver at gøre med weapon balance. Men jeg regner med, jeg håber, at de stadig arbejder lidt mere med det, og gør, at nogle af våben, sådan så, at der ikke er nogle af våbne, der bare er decideret bedre, som det er lige nu. Jeg synes medic-våbne godt kan føles en lille smule for underpowered, selvom jeg synes ikke, de gør noget, de er lidt underpowered, som jeg sagde tidligere i videoen. Man kan så også her i betaen customize sin våben. Der er både nogle cosmetic, altså nogle udseende customizations, men du kan også, jo længere du spiller med et våben, specialisere våbnet i en vis retning, sådan så at du enten kan gøre dens aimed, altså når du sigter med dit sigtekorn, præcision bedre, eller recoilen lavere og sådan noget. Og på den måde så gør våbnet til bedre til en ting, som er godt til din spillestil. Det er meget spændende at se, hvordan det kommer til at fungere, når det fulde spil kommer op. Fordi der kommer sikkert til at være nogle retninger, man skal gå i det. Det er ligesom sådan tre, du kan gå ned af, så kan du gå to veje. Enten hipfire, eller din sigte præcision, når du sigter og sådan noget. Og hvad hedder det? Det er helt sikkert en vej, der er den bedste, som alle går på, som der har været i alle andre Battlefield-spil. Der er bare én ting, der er den bedste, så det gør man, når der er sådan noget. Men det kommer til at være vildt spændende at se, hvordan det kommer til at være, når spillet kommer fuldt ud. Lige nu er det pænt bugget, og det er jo fordi, det er en beta. Så er der den sidste ting, performance.
Det var noget, jeg snakker om i alfa-videoerne, og jeg synes virkelig, at performancen virker til at være oppe. Altså, hvis du har kunnet spille BF1, så burde du også kunne spille Battlefield V. Måske skal du lige skrue lidt ned for måske Shadows eller et eller andet, men overordnet synes jeg, at spillet kører næsten lige så godt. Det bliver selvfølgelig svært at se, når vi får nye baner, altså, men jeg synes, det virker som om, at de også har arbejdet på Narvik og fået den til at være i bedre performance. Men dog, ja... Det virker som om, de virkelig har gjort noget her. Og man må også huske på, at beta-buildet er sikkert stadigvæk bagud efter det build, som de rent faktisk arbejder på lige nu. Så det er sikkert blevet meget, meget bedre. Men det var egentlig alt, jeg lige havde på hjertet omkring Battlefield V-betaen her. Jeg håber, I nød videoen. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Og så husk, at fra i morgen af, ja, der vil I rent faktisk kunne spille det alle sammen gratis i de næste 5 dage. Så det handler bare om at få det downloadet ned på sin Origin. I burde kunne finde den ind under sådan forsiden på deres butik. Og så ellers bare komme i gang i morgen og få spillet en masse, og gerne skrive, hvad I synes om det, både på min Discord, men også bare under den her video, for jeg er meget interesseret. Jeg er jo en af de få, der har været så heldig at være med i alfaen der, så der er ikke særlig mange, der var med i den, i forhold til, hvor mange der egentlig godt kunne tænke sig det. Så husk at give videoen en like, giv mig noget respons, det er altid dejligt, og så ses vi næste gang. Objective Anton has been lost.